Så er der lidt ny video af Columbus, den grå vallak, som jeg har inden, der er kommet med gjordkrampe. Og som I kan se, så har han nu fået bøjler på, og her på videoen har han indspændinger på for første gang. Han har bare en indspænding i den udvendige side, og så har jeg sat longen ind, så jeg stille og roligt kan bøje, men uden at han føler sig fuldstændig indespærret, så kan jeg altid give slip og give efter, når jeg kan se, at nu bliver det lige lidt for meget for ham. Her ser I, at jeg skal til at hoppe på ham igen, og det har jeg selvfølgelig gjort hver dag, siden I så ham sidst. Det tager han ganske fint nu. Han er ikke bange for, at jeg hopper op og ned, og at jeg bevæger mig op på ham. Han er stadigvæk en lille smule opmærksom, når han skal gå frem. Og det er fordi, det er noget af det, der minder ham om den dårlige oplevelse, han har haft med sadlen, der strammede på ham. Så jeg arbejder rigtig meget med at kunne få lov til at lægge benene til ham, og tage benene væk igen, kunne bevæge mig derop, og at han samtidig føler sig fri til at kunne bevæge sig og ikke bliver forkrampet af, at jeg sidder deroppe og rumsterer. Som I kan se, så går Sofie her ved siden af ham og støtter ham, og det er noget af det, der hjælper hesten til at turde blive i oplevelsen, når den nogle gange synes, det kan være lige lidt for meget af det gode. Så er det en stor hjælp for den, at der går en fører ved siden af. Den måde, vi arbejder på, det er, at lige så snart, hvis vi mærker en usikkerhed eller en utryghed, så lader vi ham stoppe op, fordi jeg vil langt hellere have, at han lærer, at når han bliver usikker på noget, at så stopper han op og venter, end jeg vil have, at han skal løbe fra det hele. Hellere have, at han tænker sig om, end at han aktiverer sit flugtinstinkt og smutter. Det, jeg så også hele tiden ligger og arbejder med, det er, at han kan tåle, at jeg bevæger mig derop, at jeg har benene på ham, som I kan se lige om lidt, når jeg stopper op her. Så benene frem og tilbage og bevæger mig op i sædet, at han får lov til at registrere, at der sidder nogen derop, at han kan se mig både på den højre og på den venstre side. Sådan så han stille og roligt finder ud af, at det er helt okay. Han dør ikke ved det her, der er ikke noget farligt i det. På det klip, I ser her, der kan I se, der har vi ændret positionen, sådan så Sofie går bag ved ham i stedet for at gå foran. Og det kræver lige, at hesten er et skridt længere i den fase, hvor den føler sig ok og tryg ved det, vi laver. Og grunden til, at det giver mening, at Sofie skal flytte sig herom, det er fordi lige så stille, så bliver han uafhængig af, at der skal gå ind og lede ham, og jeg kan stille og roligt overtage kommandoerne op fra. Hun er stadigvæk den faktor, der gør, at han tænker frem, fordi hun går bag ham, ligesom hun vil gøre i longen. Og grunden til, at hun ikke har en snor på ham, selvom det er den første gang, vi gør det her, det er fordi, for mig er det langt mere sikkert, at der ikke sidder et eller andet fast i ham. Hvis han skulle blive bange, vil jeg langt hellere have, at han laver et lille hop, og jeg ikke ender med at få en eller anden snor efter mig, hvis han skulle vende sig rundt til højre. Så vil jeg hellere selv have styringen på det. Det, I ser her, det er, at han stadigvæk er lidt usikker i det, men han accepterer faktisk den opgave, vi stiller ham. Han går frem af sig selv, og han er en hest, der faktisk har en, hvad kan man sige, en naturlig blød mund. Han har kun haft de der indspændinger på en enkelt gang, men alligevel kan I se, at han næsten former sig helt naturligt, bare det, jeg holder i tøjlen. Det er en god indikator for, at der er en stor ridbarhed i hesten. Når han kan skride rundt på den her måde og har gjort det nogle gange, og vi mærker, at han ligesom slipper i sin krop og føler, at det er okay, jeg kan få lov at stoppe, og jeg kan få lov at starte, så vil jeg stille og roligt trille den over i trav, og der vil jeg bare lade den trave et par skridt, og lade den gå ned i skridt igen. Sæt i trav, lad den trave et par skridt, og gå ned i skridt igen. Og det er fordi, for mig, så giver det mest mening, at hesten den ikke skal gå stærkere, end hjælperne de virker. Og når man har sådan en helt rå hest, så har den ikke lært andet.